Så kører vi. Hvad for et mobilselskab benytter du i dag? Hvorfor har du valgt lige præcis TDC? Jeg tror simpelthen bare, det er fordi, det er det, jeg har brugt i et stykke tid, ikke? Og så har jeg bare gode erfaringer med det. Der er ikke problemer, synes jeg. Så det holder godt lidt fast. Det vigtigste for dig ved dit mobilselskab, hvad er det? Er det, at der ikke er nogen problemer? Eller? Ja, det er stabilt. Ja, fordi det er sådan en ting, som jeg føler, der bare skal fungere. Hvad er det egentlig? Det er ikke noget, jeg synes, jeg skal bruge en masse tid på at holde i orden og sådan noget. Så hvis det fungerer stabilt, og hvis selvfølgelig priserne er acceptable, så er det det vigtigste for mig i hvert fald. Hvis nu jeg siger digital, ja. Hvad tænker du så? Jamen, nu har jeg ikke rigtig nogen erfaring med det så meget. Jeg har da selvfølgelig set nogle reklamer og sådan noget, men altså, som sagt, jeg har altid haft TDC, ikke? Og et par af mine venner, der bruger det, men det er ikke noget, jeg har en stor erfaring med. Hvad skulle få dig til at overveje at skifte selskab? Nye produkter, billigere priser? Ja, altså, nu køber jeg nok snart en ny mobil umiddelbart, og der kunne jeg godt lige, nu er det jo lang tid siden, jeg har kigget nærmere på, hvordan det står til med de forskellige selskaber, fordi jeg bare har haft det hele tiden, ikke? Så der kunne jeg godt, tror jeg, finde på lige at kigge nærmere på priserne og på produkterne og sådan noget, ikke? Så kan det selvfølgelig godt være, at det vi sælger eller et andet, og med attraktivt. Tak skal du have. Det var fedt. Perfekt.